Som HR-chef har jeg nogle gange forsøgt at banke på døren for til topledelsen og oplevet, at det måske ikke helt var tid til det, lige det, jeg havde tænkt at snakke om. Det har jeg tænkt et år, og en af de ting, som jeg tror, vi roder os ind i, når vi forsøger at approache topledelsen, det er, at vi forsøger at bede dem om at udvikle sig selv. Ja, det er måske et barsk statement, men min opfattelse er, at de topledelser, jeg har set, har en begrænset vilje til at lære selv, at udvikle sig selv. Til gengæld, hvis HR evner at præsentere et scenarie, som lægger vægt på det, virksomheden har som ansvar, det vil sige det at skaffe talenter og det at skaffe ressourcer til at håndtere de ambitioner, man har på lang sigt, så vil topledelsen lige med det samme være med til at diskutere både ressourcer og fokusering og prioritering. Når det er sagt, når topledelsen ikke vil udvikles, så er det i hvert fald et område, vi som rent fagligt kan hjælpe topledelsen, og som topledelsen meget gerne vil hjælpes i. Det er kommunikation. Eksempel for at føre det videre fra talentudviklingen. Det er indlysende, at en hvilken som helst topleder bliver målt på ens evne til at gå i luften med budskaber. Og den del vil de altid forsøge at ændre på. Og fra HR's side, så er vi utrolig interesseret, at de forbedrer den evne. Fordi hvis der er nogen, der skal sælge virksomheden til kandidater ude i markedet, så er det toplederen selv. Vi er ansætter fortløbende nye medarbejdere i Vestas, POC, People and Culture, som det hedder hos os. Og en gang imellem, så kommer de forbi mit skrivebord, og jeg har en snak med dem og spørger, hvad de vil lave. Og de fleste, de vil arbejde med strategisk HR. Og så spørger jeg ofte, hvad er strategisk HR? Og det er sådan noget med udvikling, og det er noget med strategi og sådan nogle ting. Det er meget svært faktisk at få dem til at forklare mig, hvad strategisk HR er. Det er selvfølgelig også lidt unfair. Jeg burde jo om nogen kende, hvad strategisk HR egentlig er for noget. En årsag til, at jeg har problemer med at forstå strategisk HR, og i decideret grad, at topledelsen har problemer med at forstå det, det er jo, at HR som sådan lever faktisk af at levere ganske lavpraktiske ting til organisationen, som løn, stamdata, træning, booking, den type opgaver. Så når vi forsøger at gøre HR som en fælles betegnelse til strategisk HR, så tror jeg, vi begår en fejl. Vi har valgt i Vestas at gøre op med den her tanke. Vi har faktisk gjort det temmelig eksplicit for organisationen, hvad der er strategisk HR, og hvad der ikke er strategisk HR. Vi har lagt alle vores transaktionelle administrative rutiner ud i et shared service center, eller flere shared service centers. Til gengæld så har vi opgraderet krav til vores HR-folk ude i linjen, sådan at de kan agere som reelle businesspartner for deres topledelse lokalt. Samtidig så har vi fokuseret meget på at bygge kompetencer centralt, så at alle ved, at dem, der sidder i central HR, vores kerne HR, nu leverer strategisk HR, hvis vi kan kalde det det. En ting, som jeg er fascineret af, når jeg kigger ind i finansorganisationen, som er vores gode venner på godt og ondt, er jo, at de evner at positionere sig selv i topledelsen gang på gang. En CFO er ofte deputy i en organisation. Det har jeg sikkert tænkt lidt over, hvorfor. Og en årsag til det, tror jeg, at finans har evnet at tage de dyder, de havde fra bogholderiet, over til at lave nogle understøttende processer på KPI'er, på nøgletal, og gøre dem levende, sådan at de kan bruges til topledelsen til at styre virksomheden med. Det har gjort, at finans i dag sidder helt tæt på CEO'en i næsten en hvilket som helst beslutningsproces. Et eksempel i vores egen organisation, hvor vi har begået grove fejl, når det gælder forståelsen af, hvad strategi er og hvad der kan udløse ressourcer i topledelsen, er, at vi har forsøgt at overbevise topledelsen om, at træningsbudget er for lille. Ved at præsentere verdens største Excel-ark med en fantastisk flot liste af aktiviteter. Problemet er bare, at de aktiviteter ligger så langt fra topledelsens skrivebord, at de har utrolig svært ved at forholde sig til det. Så vi har erkendt det her, og vi har vendt problemstillingen lidt på hovedet. Så nu diskuterer vi ikke træningsbudgetter direkte. Nu diskuterer vi med topledelsen, hvad er det for en type talenter, vi skal have i spil i organisationen, hvornår skal de være der,
og hvad er det, de skal bringe ind i de job, vi skal tilbyde dem i fremtiden? Og hvor er det, vi har vores konkrete udfordringer? Den diskussion gør, at selve diskussionen om budgetterne bliver en meget, meget mindre sag.